De fik øje på hinanden nogenlunde samtidig. Egentlig havde de været ret vegeterende, stillesiddende begge to. Han i sin stol, hun lidt længere væk, næsten ude af syne for ham, men alligevel på vagt. Du lytter til et uddrag af Banebryder, en fængende dokudramatisk roman af Carsten Høgh Brønum og Hans Vendelbo Bøgger. Læs et prøvekapitel og køb bogen som e-bog på hwb.dk. Han var også på vagt, men så hende ikke specielt tydeligt. Nærmest kun som en skygge, en ubevidst erkendelse af hendes tilstedeværelse. Men hun så ham meget tydeligt, og snart ville hun foretage sin offensiv. De forventningsfulde blikke i den stadig mørkere aften i periferien omkring hans hus holdt øje med ham. Der blev talt lavt, viskende, ude mellem skyggerne. Han rettede på tropehatten og rakte så uden at rejse sig ud efter en petroleumslampe, som stod skråt bag ham op ad den lerklinede husmur. Brønum pumpede tryk i lampens tank, før han strøg en tændstik. Hende, der havde ventet, vågnede til dåd. Lys. Tid til at angribe. Tiltrukket af det kraftige lys fra Petromax-lampen, styrede hun nu målrettet mod Brønums blottede venstre arm i den kortærmede skjorte. Men ved skæbnens ironi var lyset så tiltrækkende, at det stikkende, sygdomsbefængte kvindelige bæst i sidste sekund ændrede kurs, kun for at slutte sit liv i en dampsky mod den flere hundrede grader varme glaskolbe omkring den hvidglødende væge, efterladende sig nogle forkullede, næsten usynlige, fastbrændte rester af blod, brød, ben og vinger på lampeglasset. Brønum registrerede dog næppe den susende lyd fra det eksploderende insekt, for inden for soveværelset lød der pludselig høje klagelyde fra hans hustru Margaret i sengen. Han hørte også stolen, som sygeplejersken Dagmar Rose havde siddet på, vælte skramlende på gulvet. Er det nu? Herre min Gud, er det virkelig nu? Du lyttede til et uddrag af Banebryder, en fængende dokudramatisk roman af Carsten Høgh Brønum og Hans Vendelbo Bøgger, om lægemissionærerne Niels Høgh Brønum og Mogens Uhrenholt, der før og under 1. verdenskrig rejste til Nigeria for at gøre en forskel. Læs et prøvekapitel og køb bogen som e-bog på hwb.dk.